kigger ikke. Han kigger ikke endnu. Han kigger. Og den trækker sig. Kom med ballinger og... Kom, der er nogen. Hvad føler du lige? Ja, jeg ved ikke om det er balling eller hvad. Ja, jeg har. Det er travlt, jeg skal til fodbold. Du har ikke lavet så meget i dag. Jo, jeg har med. Ja, det er nu med. Det er det, der er faren ved at køre i en bil, du kender først. Nej, det er flot, Torben. Hvor tænder fraskiltet hen? Det er faktisk pænder med det der på. Måske skal det siden. Nej, lige hvad du ønsker dig. Jamen, jeg mangler det der til fraskilt. Jeg ved ikke, om det er til mig. Født for satan! Nej. Jeg tager det med, så kunne jeg kunne bruge det. God tur hjem!